Den her kontentstørretumbler er en gave til dig, der vil passe godt på dit tøj og på miljøet. Med modellen her får du en god kapacitet, som også tillader dig at tørre større elementer, som f.eks. dyner. Og så får du en kulfri motor med 10 års tryghedsordning. Det specielle Absolut Care-system tilpasser tørretumlerens rotation og temperatur, så tøjet får den helt nøjagtige pleje. Så du skal ikke være bange for at tørre uldtøj eller andre sensitive stoffer, da der ikke længere er risiko for beskadigelse og krympning. Og den reverserende tromlegang løsner tøjet og forebygger sammenfiltring og krøl. Du får som en lækker detalje også indvendig LED-belysning. Med den indvendige og energirigtige LED-tromlebelysning kommer du aldrig til at overse glemte sokker eller andet i tromlen. Nem og overskuelig betjening er et vigtigt element, så du let kan komme i gang med at bruge tiden på noget andet, der er sjovere. Betjeningen er intuitiv og logisk opbygget og kan betjenes af enhver. Den her model tørrer faktisk tøjet ved den halve temperatur sammenlignet med en almindelig tørretumbler, hvilket gør, at dit tøj bevarer sin struktur og vævning. Derudover bidrager det her også til at spare ekstra på energiforbruget. Den har også den innovative varmepumpeteknologi. Her opnår du en stærkt reduceret elregning sammenlignet med energiklasse B eller C tørretumbler. Og så skåner du også samtidig miljøet. Det kan være en langsommelig affære at tørre tøj, men ved hjælp af fugt- og temperatursensorer, så tilpasses tørretiden og energiforbruget, hvilket betyder, at dit tøj ikke tørres i længere tid end nødvendigt. Tøjets fugtighed bliver registreret, og maskinen vil derefter afslutte programmet, når tøjet er tørt. Du vil glæde dig over, at den har New Outdoor tørreprogram. Det er et innovativt tørreprogram, som genopretter tøjets impregnering og vandtæthed. Så du kan trygt tørre regnjakker, flyverdragter, softshelljakker og andet sports- og udendørstøj med tilsvarende egenskaber. Er du i tvivl om noget, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.